forfra. Velkommen til Tingbjerg Ground. Vi er lige boldene lige givet op. Og det er lokalopgøret mellem Brønshøj og Vanløse. Det er Vanløse i hvide trøjer og sorte bukser. Det er en klub. Det er klubber, som er 100 år gamle. Brønshøj Vente fyldte 100 år sidste år, og til næste år følger Vanløse 100 år. De har mødtes utallige gange. Og sidste år her i den 26. oktober, der vandt Brønshøj her på den her bane med 2-0. Men målscorerne for Brønshøj, de er væk. Kevin Beckmann er stoppet. Og hvad sker der der? Og Mads Rønne er også holdt op. Spillere, som ikke rigtig kan finde tid til både fodbold, privatliv og arbejde. Og de er også kommet op i omkring 31-32 år, så de kan jo sådan set begynde at afvente en god oldboys-tilværelse som fodboldspillere. Det, der måske er kendetegnende her for, med kampen her, det er, at der er altså ikke nogen deciderede målscorer på nogle af holdene, så det kan jo godt bare gå hen og blive en kamp, der hedder 0-0, 1-1 eller 1-0 til en af mandskaberne. Vanløse er ud af 30 spillere. Ud af 30 spillere i førsteholdstruppen er de 13 simpelthen opfostret i ungdomsafdelingen. Og det betyder jo på mange måder både sammenhold og fight for klubhus og flagstang og så videre. Og hvorimod Brønshøj-spillere er jo nogle spillere, som hele tiden bliver hævet ind udefra. Brønshøj har Michael Madsen, rutineret træner. Han har jo også trænet, at det er stærkt gået, det der. Det var Simon Petersen, godt spillet. Oj, der havde vi den største mulighed allerede for Vanløse. Udmærket her, gået op ad linjen af Simon Petersen, Vanløses nummer 14. På banen har vi en 100-kampsjubilar. Det er Brønshøjs træer, Jeff Ofri, som jeg synes personligt er en dejlig, dejlig fodboldspiller. En fighter uden lige. Hurtigt, godt overblik. Og gør det rigtig godt. Og her kommer han op i luften. Nej. Kom ud af balance. Godt spillet. Og det, der er så herligt herude i Tingbjerg Ground, det er Brønshøjs fan. De er på plads. Offside. Vanløse har en ny træner. Jesper Wolf. Så. Højrebenet. Nøj. Hvorfor skyder jeg? Ej. Det var en stor mulighed for Alexander Lavrevic til at kunne hamre den ind. Brønshøjs første store chance her. Det der. Godt taklet igen her. Udmærket på. Godt arbejde.
Der er jo den Nico nummer Brøndshøj 7. 7'er. Godt forsvarsarbejde igen af Brøndshøj. Alexander, nej. Sovteam i den bagerste. Nummer 11. Vi tager den i studiet. At sige, at hvis man sådan ser på statistikken med Brøndshøj og Vandløse over nogle år her, så er det Brøndshøj, der har haft krammet på Vandløse. Og når nu snakker Vandløse og Brøndshøj, de ligger jo simpelthen som lokalområder tæt på hinanden. Der har været snak i årtier om. Der har været snakket om nummer i årtier om en fusion mellem de to klubber. Men altså, der er ingen sponsor. Der bor et befolkningsgrundlag på omkring 70-80.000, ja, cirka 80.000 til sammen, men rent med erhvervsvirksomheder og alt muligt, hvor der virkelig kunne knalde nogle penge ind til en fusion af Brøndshøj Vandløse, så det kunne blive til et måske et stærkt første divisionshold, måske et stærkt med i Superligaen. Men det kræver jo millioner og millioner kroner, og det er overhovedet ikke noget potentiale til. Ja, og så Lars Weirich, nummer 11. Skal han score sit andet mål? Som jeg nævnte før, hvis man vil også på, hvem der skulle score her for Brøndshøj, så bliver det selvfølgelig Alexander Lazarevic, som jo scorede på et fortrinligt indlæg af Adel. Så er han der igen, Adel. Godt spillet. Godt spillet. Ja, okay. Udmærket. Dejlig samspil mellem de her to gutter her, Adel og Lazarevic. Det lover godt for Brøndshøj, det her. Thank you.
Emil. Kaster. Godt arbejde. Og der lige ved at være en foræring her til Vanløse, men Jeff Ofori klarer skærende. Ja, det er udmærket. Altså, en god øvelse der. Udmærket hjørnesparksforsøg her for Vanløse. Det gik bare ikke lige den sidste ende. Ideen var god. Udmærket. Højmark. Det går godt. Yes! 1-1. Og det er Simon Petersen. Simon Petersen. Han havde et fantastisk godt ryk i starten af kampen, hvor han kunne have været med til at nikke den ind. Og det er jo ikke helt fortjent, men altså et angreb, et mål. Et godt mål. Nu har de spillet knæende fantastisk godt, Brøndshøjs bagerste. Og så fik de så en lille sovetime her også. Halvleg i gang, og man må sige efter første halvleg, at når det er første kamp her i første runde i anden division Øst, så kan man ikke forvente det helt store samba-fodbold. Men det var jo Brøndshøj, som fuldstændig sad på kampen, og ja, det var også velfortjent, at de kom foran 1-0 med Lasse Revik. 40 minutter var det Brøndshøj. Og så havde Vanløse de sidste 5 minutter af anden halvleg, og det er undskyld af første halvleg. Og så fik de et fantastisk flot mål, godt spillet igennem, og Simon Petersen scorede fremragende. Så er der nogen, der sådan begynder at spørge, lad os se, hvad der sker her. Er det godt, det der? Om hvordan og hvorledes det er med op- og nedrykning. Vi venter lidt i TV-billedet med at forklare det, for det handler simpelthen om, at der er kun et hold, der rykker op her fra Øst, og et hold fra Vest.
Og så rykker de fire nederste hold ned i Danmarksserien. Men alt det andet, de hold, der ligger imellem, der er der nogle forskellige ting, som har noget at gøre med den nye struktur i dansk fodbold. Så det venter vi lidt med. Der er mange kampe endnu. Lad os håbe, at vi får en god og underholdende anden heller her. Lidt af konditionen må gå lidt ud, så der kan skabes nogle flere chancer. Men jeg synes, at Brøndshøj har spillet næsten en perfekt første halvleg. Ah, men det er stærkt, stærkt to råb, det der. Godt gået, det der. Adel. Brøndshøjs 22, som lagde op til det første mål. Forsvarsspil. Nikolaj Clausen her fra Brøndshøj nummer 23. Victor Mikkelsen. Sponsors moment. Ej, det er stærkt, det der. Stærkt det der. Ja, ja. Smukt. Godt spil. Godt rush. Godt Højmark. Godt spiller så Håge. Øj. Udmærket Højmark her tilbage til Hamid. Så, øj, har frispark. Det er hjørnet. Det klinger godt! Der var Brøndshøj lige ved. Målmand! Offside. Ikke så koncentreret af Victor Mikkelsen her.
Så. Nikolaj Johansen. Og det er altså godt spillet af ham, og hvad kan det bise? Så. Øj! Ja, altså godt af... Avisio Mikkelsen her. Den er faktisk en rigtig god redning, han laver her. Så. Der skal den være der. Nu bliver det... Altså, godt set, Elsa. Lasse Rævik og spille den stille og roligt frem der. Men det var lige før. Det var lige før, han kunne låne den der. Lukas Petersen. Så havde det blivet til et mål og en assist af gul kort. Forløbligt er det et mål og et gul kort, Lasse Rævik har. Og det er to rum. Som sædvanligt. Og hvad nu, Toro? Er der ikke, nogen, der... Ja. De kender hinanden fra træning før, de to der. Oj! Hej, Mark. Godt spillet, Højmark. Hvordan? Ikke spor. Ej, det er svært at sparke ned. Ej. Højmark på lang jagt. Ej, det er et godt spillet, Højmark. Og et forsvarsspiller, Brøndshøjspillerne her. Udmærke Højmark. Og spille en god kamp. Godt spillet! Øj, hvor er det godt spillet! Så. Det kan blive farligt. Ej, Bjarne. Så har Brøndshøj fået nummer 4 ind. Bayern Fenwick. Han har i sine unge år spillet på noget ungdomsfodbold i Crystal Palace. Den kommer her fra Jammerburg FC. Han skal ind og være matchvinder. Nej, 2-1 til Vandløse! Oj, hvor er det godt! Den ligger simpelthen, det er helt vildt! Hvem? BB! Oh. 2-1 til Vandløse. Jeg vil nok sige, at det der, det er helt vildt. Det var Vandløses nummer 6, Daniel Nielsen, som bragte Vandløse foran 2-1. Daniel Nielsen. Han har, tror jeg, omkring Daniel Nielsen. Han har ikke scoret, da han scorede et mål. Han har ikke scoret et mål for 6 år siden i en turneringskamp mod Middelfart sidste år, hvor han scorede til 4-1. Da han ikke scoret i 6 år. Og nu scorer han kunne hjælpe med et mål, der kan blive meget, meget vigtigt for Vandløse her. Vandløse 6'er, Daniel Nielsen. Ja, han har scoret 3 i kampen også.
Det var det, man kunne kalde en direktør. Det er godt spillet. Det er stærkt, det der. Og der er frispark. Ja, ja. Der så vi lidt af Bayern. Fenrik, hvad han måske kan. Lasse Kroh. Så! Nej! Nej! En mega chance til Vanløse. En mega chance. Mohamed Nasser. Der kunne han have lukket kampen. Altså... Men skal lukke sådan en kamp. Der er ikke så meget diskussion der. Øj. Vanløse var favorit, men Brønshøj spillede en fortrin i første halvleg de første 40 minutter, og så gik det i stå, og jeg må sige, anden halvleg har været, det har været noget mismask for begge hold, men et Vanløse mandskab, som faktisk kollektivt har bevæget sig bedre og haft lidt mere kontrol over det. De var fuldstændig væk de første 40 minutter i første halvleg. Det er blevet meget, meget, meget bedre her i anden halvleg. Og det er også indbåret, at de jo selvfølgelig går hen og får en sejr sandsynligvis. Der er, jeg ved ikke, han har lagt 3-4 minutter til med dommeren, men 2-1 til Vanløse. Og den har målmanden sikkert, Lasse Kroh. Jeg tror, at det godt kan blive lidt svært for Brønshøj her i anden division, hvis de ikke får nogen folk, der kan score. Og ind er dommer nummer 4 til Daniel Dara. Men kan de få det spil frem hele tiden, som de havde i første halvleg, så er det fantastisk godt. Og så måske bruge Torup som mere styrende. Brønshøj havde for en del år siden en midtbanespiller, der hed Steffensen. Fantastisk midtbanegeneral. Og jeg synes, man skal lade Torup måske blive lidt mere general på det her hold her. Man skal nok ikke kloge sig alt for meget efter den første kamp. Men vigtigt for Vanløse, det er 3 point. Ærgerligt for Brønshøj, 0 point.